hele fidusen i den her kollektion, Dyrbergkær, men det er jo, at det er en lille kollektion, men også, at det er noget, der er nemt at have med at gøre. Så det vil sige, at der er lavet en størrelse til stort set alle mænd. Armbånd som det her, der er elastik i, så der kan man sådan set bare vippe det over, og der er plads til, at det kan give sig, og det sidder ikke for stramt eller for ubehageligt. Et bangle som det her, det er sådan set også lige til at klikke på, eller montere på sin bare hud, og så kan man klemme her, hvis man har smallere håndled, eller man kan trække den anden vej, hvis man har større håndled. I og med, der er tale om stål, så tænker man måske, at det meste er sådan sølvfarvet, men der er jo lavet nogle særlige behandlinger, og hvad er der egentlig tale om for nogle behandlinger, Christian? Ja, det her det er en meget teknisk overflade behandling, som er givet af det rustfri stål. Det er meget, meget hårdt, og det er meget slidstærkt. Mm. Nu kan du se, nu har du en, der har en børstet overflade, og så har du en, der har en antik overflade. Vi har også en, der har en blank overflade. Ja. De her smykker, de skal jo kunne klare ret meget i forhold til hvordan kvinder bruger smykker. Så har mænd det jo med at beholde det samme smykke på i rigtig lang tid. Og man tager det ikke nødvendigvis af, hvis man skal i bad, eller hvis man skal rode med bilen eller cyklen. Så smykkerne skal kunne klare lidt flere knups. Hele kollektionen er tænkt sådan, at man kan bygge på og tage af og på efterhånden, som man vender sig til sagerne. Er man mere til et simpelt look, jamen så er man selvfølgelig frit stillet til kun at købe en enkelt ting. Men det hele, og i og med, at det er noget, der vil være fast i kollektion, det kan hele tiden bygges på, uden at der er noget, der clasher med hinanden.